Vi skyder hårbolde og bruger kattefræserens katapult. Nu skal vi nok komme gennem kuplen. Affyr hårbolde! Katapult! Så stopper festen, månepige. Jeg beklager. Jeg prøvede at få os ud, men jeg gjorde bare det helt værre. Og nu kommer skolens dansekonkurrence ikke til at ske. I kommer ikke til at lave jeres seje tricks. Der er kun ét sejt trick, der kan redde dagen. Og det er dit, kattedreng. Ja, den eneste vej ud er ned. Og den eneste, der er hurtig nok til at grave os ud, er dig. Præcis. Jeg skulle have lyttet til jer om det der snorende tornado-trick. I havde ret. Okay, hvad så, hvis jeg dummer mig? Jeg vil ikke svigte jer. Det er tid til at være held. Kom så, kattedreng. Gør det! Det fungerer rigtig godt til et billigt grin. Har hun stjålet scenen? Nu danser konkurrencen virkelig bare. Og det skal jeg nok lave om på. Jeg er ligeglad, hvor fjollet jeg ser ud. Det, I burde stille op i, var en cirkusforestilling. Det er okay, kattedreng. Det var rart med et bad. Fjollet eller ej, her kommer jeg. Snorende tornado! Rigtig flot. Du gjorde det. Lad os redde festen. Du har en god rytme, månepige. Har jeg? Og det er ikke bare noget, du siger? Jeg mener det. Vis os dine tricks. Prøv at hoppe og slut som en snorende tornado. Åh ja, det lyder godt. Prøv lige at se der. Kattedreng har virkelig styr på sit spænd. Lad os tage tingene med tilbage til skolen. Månepigen har det vildt sjovt lige nu. Det gør hende sikkert ikke noget. Pyjama selv, det vi klarede sagen. Tog ud i natten, så nu er der